Farmers er en 40-årig forretningsmand. Han har haft en stærk interesse for spillewebsites siden sin teenageår. I starten deltog han i spil med mindre beløb, men gradvist, for at opnå den ønskede spænding eller dække tidligere tab, begyndte han at deltage med større beløb og i spil med højere risiko. Generelt set er han i løbet af dagen optaget af at planlægge for spil og væddemål. Enten reflekterer han over sine tidligere erfaringer, eller også søger han efter måder at skaffe penge til sit spil og væddemål. Efter hvert tab oplever han følelser af skyld, angst og håbløshed, og han lover sig selv, at han ikke vil spille igen. Men efter et par timer konkluderer han, at han skal genvinde sin tab med en stor gevinst, og den samme cyklus gentager sig igen. For nylig har han taget et stort lån fra firmaet for at finansiere sit spil. Når han beslutter sig for at stoppe med at spille, bliver han ængstelig og rastløs. Han lyver for sin familie om de økonomiske problemer relateret til spil og væddemål. Farmers lider af en spillidenskab. We need to be cautious.